God mandag og god ny uge. Det er nok at strække lidt og sige godmorgen stadigvæk, men det er stadig morgen for mig. Jeg er klokken 10, lidt over 10. Jeg har lige været online halvanden time. Det der i var online, jeg skal lige uploade. Så det er så mandag nu. Mandag og ny uge. Der er efterårsferie for mange, så god efterårsferie. Så, men jeg er nødt til at vente på nogle YouTube-penge. Næste bliver mandag den 14. YouTube-penge kommer fredag den 25. om helt vildt lang tid. Så jeg kan ikke rigtig lave, for jeg skal nødt til at gemme nogle penge til min varmeregningsnummer. Det her skal ikke hele tiden handle om mig og min dårlige økonomi og sådan. Og det kommer det jo til at gøre jo desværre. Jeg skal også have læst nogle flere af de her. Det er det, jeg købte dem til at læse dem op på min YouTube-kanal. Jeg har ikke læst nogen nærmest i 2 år. Så der er ikke rigtig sket noget. Men det er også svært jo, hvad skal man gøre? Hvad skal man lave, når man ikke kan bruge nogen penge? Så med så heldigvis computer gamer. Ja, computer gamer, men jeg har lige selvom man kan sidde og gøre det der, spille sådan et online spil i online, der er ikke nogen, der siger, at man skal bruge tid på det. Så man kan gøre alt muligt andet. Jeg bare lige lave en video. Sige god mandag, god. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave den uge her, fordi jeg må ikke bruge. Jeg har ikke brugt det sidste penge i min bank, jo. Jeg skal gemme nogle penge til den der varmeregning. Her i november har jeg heldigvis, jeg har nogle ekstra penge i november. Men det bliver nødt til at gemme til december, januar og februar. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg skal lave lige nu. Men jeg kan spille lidt Eve, og så kan jeg se Star Trek. Så det er jo ikke bare den her uge her. Det er også hele næsten, hvad jeg skal lave. Næsten mange uger resten over, det ved jeg ikke. Så må jeg tage sådan en hvor til en dag af gang og så. Skulle lige kigge de der ting igennem her. Det bliver ikke, for det kunne jeg jo gøre. Jeg kunne lige få kigget den der bunke igennem, om jeg lige kunne få smidt den pose ud. Eller to. Det ser lidt voldsomt ud, sådan helt bjerg og gamle døne og en mulle. Men det her, det var noget, jeg havde tænkt mig at beholde. Det er sådan nogle hvide nogle. Dem skal jeg bruge til tøj og sådan en gang. Og det her, det er en ekstra rygsæk, og det her, det er nogle løse poser. Og det her, det er en ekstra rygpude, hovedpude. Det her, det er sådan nogle skumlægunderlag, jeg bruger til. Det her, det er lommeletter, tror jeg. Det er sådan nogle her. Det er en masse af dem der, det tørrestativ, skal der ikke smides ud, og det er en stol. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, men det er jo, jeg må tage en dag i gang. Og lade være med at tænke for meget over, fordi så bliver det jo ikke til at holde ud, hvad jeg skal lave næste måned og næste år og sådan noget. Så lige nu er jeg jo, jeg kom igennem weekenden, og jeg har ikke haft sådan en kaos weekend med druk og sådan noget. Jeg har ikke været fuld fredag og lørdag, jeg har ikke brugt flere tusind kroner i weekenden. Så jeg må stoppe med at bruge penge på min shopkreditkort. Så må bare bruge de penge, jeg har, og det har jeg så ikke nogen af rigtigt lige nu. Men jeg har stadig 3.000 gemt, heldigvis. 3.000 gemt til den der varmeregning, så det er altså ikke helt sort. Der er også penge på den der, må jeg ikke bruge flere penge på den. Og så glem de der penge der på den der shopkredit. Glem de penge, fordi det er gæld, det er dårlige gældpenge. Det er noget, der skal ned på 0. Så skal helt ud af det der. Jeg skulle gerne sætte en stor fed streg over det her en gang. Sætte en stor fed streg, og så har jeg så kun to gæld, jeg skal betale på 3-4 år. Det er rigeligt. To gæld, jeg skal gå og betale til, jeg er 62 år gammel og sådan noget.
skal altså ikke have det der også, det må jo så nødt til at blive færdigt, kommer jeg aldrig ud af det der igen. Så vil jeg bare sige, at god mandag, god ny uge, og kom godt igennem ugen. Og god efterårsferie. Jeg håber, I også finder på et eller andet at lave.